Okay, lad os lige få vundet den her knife round. Den er fucking vigtig, så vi får lov til at starte CT. Let's go. Fuck det. Så skal vi bare starte CT, Er så har der... vi fordel. Wow, den lægger. Bare skriv til Så natten. det er bare vigtigt, at vi starter CT. Get back. Ja. Sådan der, drenge. Fedt. Lol. Det var vi gode, mand. Nej, for helvede, mand. Vi skal spille nu for helvede. Hvorfor? Fordi mens vi starter CT, så har vi fordelen af, at vi lægger. Eller at serveren lægger. Hvad? Det er fordi han mener, at vi har en fordel. Men er det Ja, ikke det lige er meget? fordel. Altså, vi skal ikke tage fordel og sådan noget. Vi skal tage fordel, vi er Let's gode. go. Hørt. Ja, det har du ret i. Så er det en eller anden, der skriver lige til den. Det må være det første dør. Ja. Så Så kører vi, drenge. Så er det stille og roligt. Vores første game, vi lige skal vinde. Mange af. Rigtig mange. Ja, der er 4 mere. Alle sammen med en. Er de ude? Ja, Jeg sejler også. En bog. Jeg glemte at sige De kan ikke dø. men jeg kan ikke Så ramme pige. noget. Nej, det kan jeg heller ikke. Hvor den her server, der bare skrald. Kæft, jeg... Okay, det er ret i det måske. Hvordan gør man det der supportpis der? Ja, forsten, dreng. Grab your gear En i and midten, let's Alex go. B. Og så resten af. Nej, ikke det tiden at gå er kig FK på nu. det der. Jeg lægger ikke mere. Okay. Stiller mig dybt side her. Med det samme, at vi hører noget info på B, så satser vi på den. Grøn, du bliver. Ja. Hvis det er, at medmindre vi selvfølgelig søger pakken. Skal jeg poppe en smoke med ind? Du må godt smoke den. Smoke. Ned med. Ja, bare træk dig. Okay, nu lægger jeg igen. Åbn dem af. Bare kom, Fri. Lasse. Eller Alex, bare kom. Bare sæt over og lav crossfire, nu må godt. De ved, jeg står lidt. Jamen det er fint nok, så væk. Jeg står her. Sejt. Det kan jeg ikke, det er lort. Kom ud nu, ud med. Ude, en bog. Ej, mod side nu. Ja, en quad. Wow. Fint nok, næste runde. Okay, fuld spar. Satser lige 5 på B nu. Alle 5 B. Bare sid og fab på sidet. Skal jeg bare gerne lige have... Jeg har en flash. Yes. Ja, du vil gerne flash, du går ud og presse lidt. Alle andre sidder bare fab Move på it. sidet. Move it. Lasse gerne dig i heaven. Mikkel, du skal bare med. På B, jeg skulle lige have skrevet for min indgivelse. Throwing flashbang. Bare sid fab her. Bare vent. Sådan der. Ja, Kør det på den. en. Han graver kun ud toxic. Ja, han nader der noget. Ja. Bare alle sammen hide, indtil de kommer ind, og så tager vi dem. Der er en, der stepper i hvert fald. Hvor de er på A, skal være ærlig. Klar til at køre efter ham. Jeg får hånd. Ja. Han løber tilbage. Ja, kom. Alle sat af. Kom. Bare have et par frags nu, drenge. Kan vi gemme et par våben, så vil det være helt super. Ja, de er smukke af. Nice. En close. En En main. main. Ja, main er han på 60. Fint nok. Sådan der. Skal vi have den runde her nu, drenge? Super vigtigt. Jeg har jo tiltis med, Mikkel. Bare have en 4. Har du smoke, Alex? Ja. Let's go. Jeg kører ind i squeaky, Mikkel. Ja, go. Hvad har du lyst til også? Throwing smoke. Lad os bare lige... Jeg ved ikke, vil du push? Jeg så sejt nu.
Sindssygt. Nice. Skal du plads mod, Alex? Deploying Er du ude i flashbang. midten? Flashbang. Nej, okay. Kom med. piker. Deploying flashbang. Ja, lige røven. En omkring... Ikke noget B. Flashbang. Grenade out. Og en omkring Squeaky. De går... Umiddelbart presser de ikke på den. Jo, en inde i Squeaky Room. Han er helt hen, Mikkel. Jeg er stram nu. Ja, du de skal sætter op til- bag, Lasse. Ja, de sætter op til dag nu. De sætter op til dag, push. På smoke Vi nu, er to, vi er Alex. to bagfra. Vi har bomben. Super, har bomben. Super fedt. Få den AK. Ja, Jeg har ikke. super fedt. Nå, ja, okay. Ja, tak. Stærk spiller. Super fedt det der. Kom, vi tager lige et par runder mere nu. Pas på B nu. Allez, allez. Men de har høj... Fuck, Og det er jeg ked af det. vi kan godt ramme Ja. den her. Så I bare stå sejt igen? Bare high five. Nej, nu har de ikke ret meget om. Jeg har ikke smoke. smoke. Vi havde en molot stået. Smoke. En ude på B. Starter med at smoke, nice. Starter jeg? Laying down There you go. smoke. Boost. Fire in the hole. Mikkel, kan du give en popflash ind? 1 sekund. Er du klar? Ja. Throwing flashbang. Jeg har ikke set noget. Ingenting. Ingenting main. Ingenting main. Bare træk dig, Mikkel. Jeg flasher første gang, Alex, når du ser noget. Okay, der er mange af. Mange af. Men stille og roligt. Stille og roligt. Bare Så kig med- Squeaky derfra. Og check os. Trækker mig. Throwing a grenade. Throwing flashbang. Der er noget B. Ja, 2 sikkert. Flashbang. Nice. Kommer noget ind nu. Laying skræller. down smoke. Han er nede i corner, nede i hjørnet. Flasher, Alex. Throwing flashbang. Jeg er med. Jeg står ude i B-hall. Check os. Check os. Der er to. Fire in the hole. Han er død. Sidste ukendt. Throwing Pas flashbang. på, at han ikke kommer fra CT. Jeg går bare i toxic. Ja, det var lige langt nok væk. Vi har pumpen side. Ja, det er rigtigt nok. Og side, side. Han er så et. Throwing flashbang. Sådan der. Husk nu at trykke E. E. Nå, ja. Jeg kan droppe med AV. Du vil gerne være en Echo Rush, ikke? Let's go, people. Hvad siger du pusher? Ej, det har du fået dårlig spawn til, dude. Ja, fuck det der. Sorry. Vi kan dobbelt ud her, Hans. Ja, Mikkel, ja, vil du men... have... Ej, ja. Smoke. Ja, Hvad siger du? pas på Rush. B. Nice. Ja, no way. Hvor er det fedt det der, drenge. Nice. Hvor er det fucking fedt det der. Så bygger den bang. Kæft, hvor er vi gode, altså. Woohoo! Ja, gør det. Yes. Ja, du tager med dig, Alex. Ja. Kom så, vigtig runde den her også, drenge. Kan vi lige få den her 6-5 Pico igen? Let's go, people. Jeg smoker, Mikkel. Jeg var go klar for med it. flash, eller Lasse. Grenade out. Flash midt. Jeg sætter mig Jeg kort. står sandbags. Vince. Nej, det var også det, Grenade var. out. De er begge to skud. Jeg sætter mig ind på K. Wow, okay. Op på taget midt. Nede sandbags. Kigger kort. Måske connector. Nice, Mikkel. Ro på. Han død. Der er en dårlig. En, ja. De er måske op til et... Throwing a Nader ham. grenade. Fuck, han er close venstre. Ja, Det er der rotate. kan noget hjælp her. Ja, måske. Jeg har lige smukket connectoren, så går jeg nok highway. Ja, jeg tror også, det er et A... Du ser om lige hjemme smukke. Flash. Flashbang. Der er nogen oppe. Inside. Øj, han var ikke hvid, han var Bump close. med, bump med, bump Bum med. bag, bum bag. En kort, han er To kun. mere. Bag dig, bag dig. Han pusher kun. Og vent. Super, det var dem. Bare hold vinkelen. Du er 100 på en af bilen, eller hvad? Ja. Ude. Flasher. Deploying To gange. Flashbang. Ja. Skort. Ja. Minus 1. Hvor fuck er pakken? Den er bag quad. Okay. Han skal ikke gå af alligevel.
Sådan der. Hvad hedder det? En anden gang tror jeg, du skal trække dig main. Eller Ja. er det vi ikke skal sige? Hvad? Et træk hvorhen, siger du? Jamen jeg vidste, jeg kunne ikke se pakken nogen steder. Jeg kunne ikke lige... Du har lært sig Droppe. Ja, lad os have en stor åben. Let's go, let's go! Du skulle gerne have den nu. Ja, vi spiller for at vinde, ikke også? Så lad være ved at... Dominate igen altså. Eller hvad? Smoker du? Ja. Ja. Laying down smoke. Vil du have en popflash, Mikkel? Nå, altså tak. Jeg kan ikke lide at pusse. Presser main, eller... Har de AV? Ja, go for it. Jeg smukker ud af Alex. Hjælp! Der er flere her. Jeg har Kom B, ud igen, Alex. kom ud igen. Træk bag, Alex. Ja. Fint nok, rolig. Jeg er jo kun med Jeg har- Jericho, jo. Er altså helt ind toxic? Okay, jamen, så kan de kun... Ja, så bare træk dig af, Jeg holder med den. Eller du har du med den, Alex? Ja, kom. Okay, fint. Smoker igen her. Throwing smoke. Jeg er super. Ja, luder, mand. Laying down smoke. Det er Throwing booster. flashbang. En main. To main, begge to main. Throwing flashbang. Ro på. Der er en, de er stadigvæk main. En lockers, og en helt nede i bunden. Jeg har bagfra. Grenade out. Var der en... Nej, fuck. Ja, flash. Han er no. Karsten. Deploying Ja, flashbang. sådan der. Ja. Fucking fedt. Hvor er Kom Eko? så. Nej, nogen af dem havde Galil, havde de ikke det? Ja. Okay. Og det ikke... Nej, det er fint, jeg har fuld vej. Jeg ramte en med den nade, vi kan have ud, altså. 6 skader. Nu kan jeg også holde nu. Okay, så passer vi lige på Skal vi- det igen, drenge. Hvad skal vi, altså? Der er boost vents. Throwing smoke. Jeg har ikke skudt dem. Jeg smukker. Laying down smoke. Flashbang. Hvad siger du? Okay, fint, jeg holder highway. Jeg er opvendt. Kan du kigge om de kommer... De kan ikke cross vel? Grenade out. Nice. Stod midt. Okay, ro på. 4 mod 5. Laying down smoke. Jeg har smukket midt. Du skal Der er næsten en bare falde B. tilbage nu, Alex. Du skal næsten bare falde. Jeg flasher ud, så du kommer ud. Jeg kan stadig Hvad kigge siger ham du? smoker. Throwing Ja. flashbang. Kom. Lasse, hvor er du hen? Der er en derude. Kan du ikke... Okay. Spil en 2-side. Okay, jeg sidder highway. Der er en close bay holds. Men. Så du piker, Alex. Jeg kun jeg lige har om, midten, kun lige så kan se den. Død midt, Sindssygt. en mere midt. Throwing Fuck, flashbang. jeg flasher der, undskyld. Ja, Flashbang. gør det. Han er væk. Pusher man. Du presser bare hold main, så vi kan få... Der var en B Med holds. football advantage. Ja, de er presset helt mod B Ja, nu. det kommer mod main nu, så. Vi kan ikke høre nogen B holds så. Ja. 30 HP, close man. Det kommer 2. Throwing En Alle squeaky. tre. Er de inde? Ja. Ro på. De er muligvis inde. Ja, det er planter default. Ja, jeg har mullet det holds. Pack ned. Ja. Bare stå og spam igen. GG. Ja, tak. Jeg har. Hvor er det fedt, det der. Der er ikke her. Jeg har en ikke. Jeg har en ikke Sådan også. der, super. Kan du give mig en et eller andet, så de får cap? Sådan der, de er nok på Eco igen. Ro på med rushet lige nu. Mikkel, jeg presser døren igen, så vi ikke... Vi kan double peek eller noget, altså. Ja. Jeg er dårlig Eller smuk. double nade igen. Jeg spawner Jeg smukker helvede til, bare. så jeg har ikke noget nade. Ja, du Nå. smukker. Jeg rusher bare. Incendiary. Endnu ikke noget B. Lad Grenade os skubbe out. den. Flasher du ude på den? Det er ikke Eco. Luk døren igen. Så gør jeg. Ikke noget Gør B. det automatisk. Ja, jeg har helt ude toxic nu. Var det dem, der Jeg smukkede? tror, det er A. Vent Ja, lige. gå af. Lad os bare push. Nej, bare af. De er lige Inde i smukket sig selv squeaky. ude. Ja, jeg holder for car. Ja, jeg står... Jeg flasher. Grenade out. Der står boost. Jeg kan godt holde midt. Deploying Ro på. flashbang. Vi har... Throwing smoke. Han er inside. Flasher side. Throwing flashbang. En kort inside. Jeg kunne fucking se noget. Throwing Hvor- grenade. Godt. Sådan der, hvor er det fucking fedt. Så, det der. hvor er den? Knipper dem fuldstændig. Fedt det der, drenge. Hold den her. God team flash eller stand på side.
Åh ja, sorry. Helt nede. Wow. Lasse skal køre over. God introduktion, drenge. Det er rigtig fedt det der. Bare bliv ved med at give lyd fra jer. Jeg skal Vi nok pusher. smoke, Mikkel. Du pusher Ja. det. Jeg flasher den. Gider du give mig en aggressiv flash? Deploying flashbang. Ja, er du klar? Vent. Flashbang. Jeg har kastet. Vi har hele B-hold. 3 Jeg main, smukker 3 af. main, 3 main, pistol, 4 main. Laying down smoke. Alle er der. Eller undskyld, 4 Fire var. in the hole. Vi har 2 på main, nogen bag mig. 2 en fork, en default. Så hvad Planter næste? default. I har Molos også. Ja. Molo Vi sidder højere eller Fire andet in sted. the hole. Ja, godt. Ja, Sindssygt, altså. hvor Små er åben. det fucking fedt det der. Defusing. Hvor er det fucking fedt, den der Åben. lige der. Ja, jeg har jo her. Fint nok, drenge. Så du Fint nok. klapper eller ikke? Ja, jeg klapper fandme. Det er smukt at se det der. Det er fedt. The hype is real, the hype is real. Ja, hvis du har ekstra mønt i hvert fald. Og har jeg mødt Jeg har- nok. Tak, Jeg har smidt. tak Alex. Peace. Skal vi lige prøve at mixe det lidt? Alex, prøv lige at komme med ud i midten. Og så pres midten. Ja, Jeg er klar med flash. du smoker. Throwing smoke. Throwing a grenade. Grenade out. Fast boost. Fast boost. Deploying Ja, flashbang. kommer. Jeg skal lige forbi her. Boost er dig. Ja, Ja, kom. jeg er oppe. Ja, bare chill. En garagen. Laying down smoke. Netter. Okay, den så han. Han er skaldet. 9 liv. Ja, trækker mig. Grenade out. Jeg kører op af. Midten er åben. Nice, Mikkel. Okay, vent. Hvor er de henne, Mikkel? Nej, jeg har lige sådan noget. En i squeaky. Flashbang. Flash main. Throwing flashbang. Smoker af. Jordan. De har smoket AA. Er det? Flashbang. Nej. Jo, de er så. Der er nogen ude i hvert fald. Jeg kan høre nogen. Der er ikke nogen ude. Der er en... Er det dig, Highway? Ja, det er så. Okay, undskyld. Glem det. De moloer. En død i toxic. En squeaky, en main. Nej. Main død. Squeaky. Der. Throwing a grenade. Sidste squeaky. En tilbage. De speed eller? Nice. Rip, Mikkel. Kan du droppe med M4 igen? Ja. Tak. Ja, skal du ikke smide Ja, først? lad mig gøre det. Kom alt andet efter Bare det her. smid mig. Det er bare fucking bonus. Nu skal vi bare have de sidste runder her, så vi kan lukke det. Go, Vi go, lukker kampen go. nu, ikke også? Ja. Nej, holder bare standard. Jeg presser door igen. Throwing smoke. Lad os nade eller Laying ikke, lad os down nade. smoke. Grenade out. Er det B-rush eller hvad? Ja, en mere. Der er 2 derude. Alle tre er der. Vi kører Alle 3 er der. Inden nu. En checkers. En checkers. Kom nogen sige til, eller hvad? Throwing Kan jeg ikke se. Grenade out. Lad fisk den først. Flyt En dig. lang. Det kan jeg ikke, det der. Ja, gør det. Laying down smoke. Er I med? Nej. Nej, glem det der. Det er Den hold. får vi ikke, Ja. Nej, det behøver du ikke. Bare tag nogle exits, hvis du kan. Vi har masser af penge. Bare skade en økonomi der. Og så de kørte B. Ja. Han pikker dig ikke. Nej, det tror jeg sgu heller ikke på. Jeg tror, du har en AV. Super, dreng. Det er fint nok. Jeg kan smide. Ja, det er sygt nok, de stod naden der. Ja, det var det lige. Move it. Okay, jeg har med den så. Ja. Ja, jeg går med dig på highway. Throwing smoke. Smoke. Jeg ved. Ja, kommer. Nader. Throwing a grenade. Kan du kigge boost? Ja. Du bare holder mig midt der. Det er mig. I garagen. Ja. Throwing smoke. Jeg trækker mig ned igen her. Bare byt med Alex nu. Ja, det... Ja. Nej. Flasher den. Åh, shit. Ja, en A. Ja, kør af. 2 A. Jeg har hele B-holds. Nice. En main. 2 måske. Fire in the hole. Nej, jeg er truck. Nej, der er ikke nogen truck. Han er side, hvis der. Lol.
De får... Jeg slipper midten. Sidste En main sidste. Jeg er bag med, jeg er bag med. Deploying flashbang. I kan bare tage, I kan bare holde den. Defusing the bomb. Jeg har dig. Sindssygt. Ja, hvor er det fedt det der. Hvilket skin skal jeg have til en alien? Lol. Må jeg få en AK? Ja. Fedt. Jeg vil gerne have en Bare AK. du smider mig. Ja, det kan jeg godt. Begge jeg vil Ja, gerne det er sidste have runde. den her gang i main igen. Skal vi bare stå side altså? Jeg Ja. Laying down Det kan smoke. så meget rum. Grenade out. Bare lig Throwing Du har kajt, flashbang. du har kajt. mange main. Jeg går af. Grenade out. I rusher. 3 squeaky. Deploying flashbang. Jeg er ude. Grenade out. Fire in the hole. Throwing smoke. Timing, en main. Nej, men lige okay. Fint nok, dreng. Fint nok. God CT-side. Det er fint nok. Okay, vi kører vores standard B-taktik. Skal jeg tage smoken med til en lower? Ja, gør det. Tag en smuk med der. Mikkel, vil du have en teknik? Ja, tak. Ja, super. Tak. Nej, du skal gå med B. Bare vent med at rush ind til det, vi kalder den. Det er B-split. Mig og Alf ligger nu i midten, og så kommer vi vent. Nu håber jeg ikke, at jeg klikker igennem smoken. Ja, vi skal prøve at lade være, ja. Det er bare, jeg løber først ind, du ved, så vil jeg kan bombe ham. Hvornår? Jeg var noget, der blev skudt venstre der, drenge. Bunker Hvornår? 30. Pas på close her. Okay. Det er nu. White. Okay, på vej. HS. HS. Og lower smoke. Du vil stadig have presser, tror jeg. Så holder vi den her. Jeg kigger vens. En Bag høj. Russian checkers. En høj nu. Meget høj. To CT. En to CT stadig. HS død. En høj, ja. Sidste CT. Lower. Bare gem dig, gem dig. Ja, ro på. HS. Yes! Sindssygt. Der er teknikker til venstre, Alex. Der. Godt det der, drenge. Slapper jeg. Fedt. Ja, det er fedt det der. Jeg glæder mig til lagen, når du skal sidde og råbe sådan, når alle sidder og kigger på dig. Det gør jeg. Det er hype. Har du AK? Ja, jeg tror Jeg kan godt. Pas på, de ikke counterloser du en kamp nu. Jeg holder Flasher pushen fra B. lige over. Okay. Hold midt push en eller anden. Jeg har squeaky. Midt. Crack. Bare bump med af. Kom med Sindssygt. bombe ham. Ja. Vil lige tjekke side grønt. Han er venstre. Jeg trækker kun 4 liv. Hey, clear. Vores sidste. Og nu. Måske var han med ham med ven, check. Jeg tror, han har været Er din AK deroppe? Boost? CT. Jeg tager ham bagfra, hvis I Han venter. har... Venstre eller højre? Højre. Op med høj. Han er okay. Sådan der. Hvordan kan jeg dænge Ja, ham? det er fint nok. Hvordan kan jeg dænge ham 2 gange med Mac 10? Og så er det kun 53. Jamen, det giver ingenting på lang afstand. Jeg kan smide, hvis der er. køber bare en ny, så. Jeg kan smide... Alt du får, Nej, jeg køber AK. jeg Eller skal jeg købe op, så? køber AK. Køber bare en AK. Tag den der. Ja, super. Sådan der. Stille og roligt, drenge. Vi skal alligevel upgrade næste runde. Ja. Okay, slapper vi lige af her, drenge, fordi de er stadigvæk full eco. Vi skal lige vente på, om de kører bare stille og roligt list ind på sitesen. Jeg lægger bomben i skrald. Vi bare se, om de er stacket et site nu. Jeg kan ikke se noget midt. Er der nogen B? Hvorhenne? På site, eller hvad? Under En MBK. Nice. En død af. Midt død. Jeg har bomben. En mere B. Han er... Sådan der, Ja, drenge. man. Fedt. Sådan der, drenge. Det er rigtig fedt, det der. Ja. Ja, gør det. Vi vil gerne have, at vi lige prøver at overtage midten nu. Lasse, du booster op. Jeg siger til, når du skal peak, okay? Undskyld. Fint.
Så vi ikke have... Vent Okay. lige på alt. Alle andre, prøv lige at komme med i midten. Prøv lige at komme med i midten, udover Lasse. Prøv lige, vent med at peek, vent med at peek. Vi ligger lige i en mur, når den der smoke den fader. De har så kan vi bare smoket. blive lidt. Ja, alle kan med Lasse. Ja, der er en i venten. Okay. Nå, hvor er vi? Jeg holder lige ikke smusen. 20. Den fader nu. Jeg flasher ud. Skal jeg køre med eller hvad? Jeg kører med det, Lasse. Close. Nice. En mere venstre, tror jeg. Nice. Var Det var ham, der skød mig. Jeg smukker low. Så er det B, så er det B, Kør så en er B, det kør en B. Blaster side, blaster side. Oj, Headshot. Headshot. Skød HS, skød sindssygt. HS. Check side. Side clear. Clear. Planter triple. Vi smukker lower. Ro på. Sindssygt. Nice. Vores sidste. Unknown. Muligvis B-halls. Ja, okay. Alex, gider du presse lidt? B-hold? Nej, jeg gør det. Nej, okay. Tak, safe. Ja, kør på exit, Alex, du sparer væk. Vi skal gemme de der ekos der. Det gør jeg, det skal jeg ikke. Nej. Tak. Fedt det der, drenge. Kom nu, vi har ikke vundet. Husk nu Lad os måleren, lige- drenge. Lad os lige få afsluttet den her. Ja, vi vil gerne køre Mikkel og alt... Ja, hun har Lasse ikke bliver måler. boostet op. Hvad? Har jeg ikke molo? Nej, for helvede, sorry. Hvem? Mikkel og mig, eller Mikkel og Lasse? Ja, nej, Lasse, tror jeg. Lasse og Mikkel bliver boostet op, og så venter I lige med at peek indtil jeg siger til, okay? Ja. Hvem booster alle os? andre kører med ind, alle andre kører med ind. Højre. Der var du kraftet med. Til når I er klar til at køre, når det er. Og så- Vi er klar. Okay, rolig på. Jeg smoker connectoren. Jeg flasher over, når der er sit tænder Okay. klar, Lasse. Peek nu. Flash og peek. Jeg er flasher. Er du klar? Ja, Jo. vi andre kører af. Så kører vi split nu. Jeg molotopper. Ja, der er frik, der er nogen. Flash. Han er main, bedre. Truck Fed død. for. MVK. Jeg Jeg smukker er 20, highway. jeg er 20 af B. Plantet. Vi har 2 molos og 4 flashes. 3 flashes. Det må ikke komme med ind. En kar har sådan sådan. Pas du på, En de har en kort. AV. Jeg flasher. Ja. Ja, lige præcis. Bare kast nu altså, de kan komme ind, hvis de dræber Alex. Jeg har smukker. Nej. Sådan der. Ro på. Jeg tror, der er en fork. Jeg flasher igen. Det er en close med AV. Og Højre hvem? B. Begge to venstre om. En side close. Yes, Alex. Hvor er det vigtigt spillet, det der. Kæft, jeg failede den første, eller? Jeg smid. Ja, selvfølgelig. Sådan der, vi kører bare op. Lasse, du booster op. Vi vil gerne have alles med dig ude i midten til at assiste, alle andre kører B. Men vi har kørt hurtigt B, eller? Jeg smoker lige konden for jer. Skal vi hurtigt B? Okay, jeg smoker white box. Skal vi hurtigt B? Nej, ro på. Det er dem, der er op boost, så vi kan få et pick først. Jeg kan jo ikke selv komme op boost, hvis jeg Sådan der, skal vi komme. kører bare B. Alle kommer med B. Flashshot. Jeg har målet HS. Ja, pik nu, han er video. Og du er nede. Stadigvæk under vents. Stadigvæk under vent. Boost ham måske. Der er Altså, ikke vent. uden på vents. Bag dig, fisker bag dig. Blander. Han er 2 vents, 2 checkers. Sidste, 1 checker, Sidste død. B-halls. Sindssygt. En tilbage. Jeg går op. Han er derinde 100p. B-halls, ja. Han har checkers. Sindssygt, Mikkel. Fedt. Nice. Wey! Så igen får jeg lortekassen. Det skete også i går. Ej, jeg tror faktisk, den er dyrere end... Du skal være glad for, at du bare får en kasse, altså.